Niels Jeppesen, tillykke med et nye X49. Hvad vil du fortælle om den? Det er jo en af vores, vores nye serie. Vores nye, vi kalder det Pure X-serie, som er en af en hybrid mellem vores X-Cruisen-linje og vores X-Performance-linje. Så det placementet ligger midt imellem cruising og racing. Selve skrogfasongen er fyldt derude foran en X-Performance, for simpelthen at give mere plads til owners cabin. Det lyder banalt, men det er sådan i dag, at mange gange, og sådan har det været mange år, vi tegner bådens linje rundt om den optering, vi egentlig gerne vil have med. Og, og hvad så med sejlingskaberne? Ja, men så prøver vi at rette op på det på sejlingskaberne, men altså en båd som en XP, en typisk SP, har nogle meget fine all-round egenskaber. Så hvis man køber en båd til primært at vinde op- og ned kapsalaser, hvor der oftest er mere op, end der er ned salaser, hvis man starter på kryds, så er XP stadigvæk den rigtige båd at købe. Men hvis man køber sin båd, som de fleste jo gør, for egentlig at underholde sin familie på en sommerferietur, så kan vi altså tegne et skrog, som, eller en båd, som ser sexet og moderne ud, som en XP gør, men at give den fyldigere både for og agterskib, og så giver vi mere plads til apteringen, til indretningen. Og måden, vi så sikrer os, at båden stadigvæk sejler godt på, det er jo bare, at det er meget nemt i virkeligheden for os. For vi har sådan standard ingredienser i vores dåser, og det hedder altså, at vi bygger bådene skrog og dæk, men det er lettere end vores konkurrenter. Vi vil bruge flere penge på epoxy og gulvfiber. Det gør vi på XP'erne, og det gør vi også på vores nye X-serie, Pure X. Vi har blykølestandard, vi har rotrækstandard, vi har selvdrivestandard, foldpropellerstandard. Vi har en masse standard ting, som gør, at jeg behøver ikke at være en bedre designer. Det er simpelthen værftet, der vælger at bruge flere penge på bygge på produktionsprisen, så sejler båden simpelthen bedre. Nu sælger de ret godt. X43'eren har solgt rigtig godt. Er jeres kunder blevet lidt mere tour-minded? Jamen det har de jo virkelig. Ja, det er de blevet med. Altså, nu gør vi meget ved at fortælle, at vi har noget DNA fra i gamle dage med at sejle 3/4-ton-kopper, 1-ton-kopper, kapsulas. 80% af vores kunder, også op igennem 80'erne og 90'erne, var primært tursejlere. Nogle af dem tog så båden ud på en kapsulas, måske 2-3 gange om året. Ikke? I dag der er det måske endnu mere cruising. Altså, vores kunder er stadigvæk en type mennesker, som nyder at have en båd, som de føler sejler så godt, som en båd næsten kan. Forudsat, når man har det her med, som man nu gerne vil have med på en sommerferietur. Så ved X, den nye her, er blevet lidt mere mainstream end en XC'eren eller en XP'eren, kan man sige det? Nå, vi har sådan set vi har de rene cruisingbåde, så dem, som siger, at vi vil primært have en båd, som er super tryg og sejler jorden rundt i alt slags vejr. Der vil vi sige, at det er XC, du får ikke en bedre båd. Og så har vi familien, som siger, at vi vil også gerne klare os godt på en op- og nedkapsulat, og i øvrigt, så har vi selv en bil med en coupé. Vi går lige det sportslige, selvom vi ikke skal bruge båden til at tage kapsulat i. Vi kører lige ligesom at have en sportscoupé. Så er det en XP. Og så det store marked, det er mainstream, det er midt imellem de to yderpunkter. Og det er der, vi virkelig altid har været. Man kan sige, at dengang vi udviklede XC-bådene, det var fordi vores kunder ville have. Mange af vores kunder har mange både op gennem årene. Vi har eksisteret nu i 39 år, ikke? Så nogle har haft 6-7 både. De sagde, kan vi ikke få en, der er endnu nemmere at sejle, uden bakslag og endnu stivere, lidt mindre sejl på, lidt større motorer og sådan noget der, ikke? Så lavede vi XC'erne. Da vi endelig havde udviklet XC'erne, så sagde vores forhandlere og vores kunder, okay, XP eller performance-linjen, den skal så rykke lidt mere over til en anden grøft, så det er endnu mere high-tech. Så det bliver så født med kulfiber og med kulfiberbundrammer og med epoxy og. Så det gik vi endnu længere den vej der, og man kan sige, nu smelter vi de to linjer sammen i den her midterlinje. Men det viser sig åbenbart og heldigvis, at vi kan holde liv både i XC og XP, fordi der er stadigvæk kunder til dem. Så vi har bare et udbygget program. Tillykke med det. Tak for det.